Reserveret udelukkende til jer her på Dexter og jeg. Hvad siger I så? Men se, nu det er her. Det går ikke uden kærlighed og god energi. Så nu vil jeg bede hele publikum om at tage hinanden i hænderne. Kom. Kan vi tage hinanden i hænderne? Kan vi sende alle positiv energi herop på scenen? Kan vi føle kærlighed? Kan vi ligesom bruge den kærlighed stor nok til at sende den herop på scenen? Sætter vi kærlighed op på scenen. Må jeg sige det med Sally og Sten Brumans ord? Så jeg frugger om den største mørklæggeren. Tys. Tror vi er der? Kan vi føle kærligheden? Bøje scenen af din verden ligger for dine fødder om, man så må sige. Man bedst bemærker disse to hernebrede unge mænd, der står her. Specielt optrædet fra det russiske statscirkus. Thank you.
Kopilot på bas. Poul Eva på trommer, mine damer og herrer. Ivo Sons. Halleluja. Halleluja. Praise the Lord. Ivo Sons will now lead the building.